Hvad så, Randers? Hvor fanden ligger Randers egentlig? Det lyder som en by i Rusland, mand. Kom så, drenge, så synger vi fandme. Lorteklubben Randers, fuld af svage led. Med stolte traditioner for at rykke ned og for at skyde heroin. Ingen dag og sover hele dagen lang. Nu kommer vi og giver jeres Randers piger stang. Kællinger på kokain. Over i Randers, der stinker der altid af talentløshed. Kvinderne sælger sig selv, giver en guffer for en morgenfed. Vejret er dejligt til fodbold, hører sol, men solen skinner aldrig på en boldmongol. På en boldmongol. Og hele Randers hold er mongoler med en bold. Så hvor end de spiller, der er der skide koldt. Randers er en lorteklub, så vi kan konkludere, at Randers det er skold. Og hvis du er fra Randers, så er det dit los at spille for en lorteklub. For en Det sorte ur.